Det her, det er et Isabella vinterfortæl, og vi står midt i en vinter med minus 20 grader frost. Der er masser, jeg har stillet det op tidligere dag. Der var det altså temmelig koldt. Og vi skal lige have det varme lidt op, og jeg smidte det varme i det og strammede det op en gang. Men det, der kendetegner sådan et vintertelt, det er jo blandt andet hældningen på taget, som du kan se, som betyder, at når der falder en halv meter sne, som der altså gør nogle gange heroppe i løbet af natten, så rutsjer der altså af. Og det er jo ikke særlig stort telt. Det er også et deltelt, du kan bruge det på alle mulige campingvogne, men kom ind for at kigge. Nu er det ikke fordi, du skal tro, at det er hverken jul eller noget. Vi er faktisk i februar måned, vi er jo på Polarcirken. Men vi har da lavet lidt lyser. Ah ja. Så der lige alle lys, fordi når klokken den er 4-5 om eftermiddagen her, så bliver det altså mørkt, og så er det altså rart med lidt hygge. Belysning. Og så er det rart med at sætte en kop varm kaffe ud her. Den er lidt varm endnu, men det er okay. Se, det der er rart med sådan et telt, det er, at du får sådan en vindslus, du kommer ud i, du kan lukke døren til. Og du kan sagtens smide en varmeovn op i sådan et telt, og kan altså godt lave en 10-15 grader varme. Der er ingen, der siger, at du skal sidde ude i skjorteærmer og spise selvfølgelig, men du får også et vindfang og en ugestue, hvor du kan lægge nogle ting. Man skal bare vide, at hvis man lægger sit tøj herude, så bliver det selvfølgelig køligt. Jeg synes, det er meget godt til opbevaring, hvis det pludselig der er en snestorm, der kommer, så stormer der altså ikke lige direkte ind i vognen. Og to amatørkampister, som Mads og mig, vi stiller op på en lille times tid med kolde fingre og lidt pauser på lige og varme fingre ind imellem og sådan nogle forskellige ting. Så der er altså mange muligheder. Jeg synes, det er en rigtig god løsning, og det er en rigtig god ting at have med, når du er på vintercamping.